Så skal vi til at se film. Ja, Deadpool. Glæder du dig? Jeg glæder mig sindssygt meget. En rigtig drengerøvsfilm der. Ja, ja. Så det er sådan en, du ved. Ja, med eksplosioner, ja, og sådan noget. Ja, der er hele og mennesker, der dør. Jeg ved ikke hvad, i hvert fald, som jeg har set fra traileren der. Ja, så jeg glæder mig. Jeg glæder mig hjernedødt meget. Ja, det gør jeg også. Jeg håber i hvert fald, kommer nogle syge shots. Ja, og nogle eksplosioner. Wait, did I leave the stove on? Hear the music. We can't allow this Deadpool. Colossus. Nobody's getting hurt. That guy was up there before we got here. You look like an avocado had sex with an older avocado. Thank you. Det var en drengerøv. Ja, det var en drengerøv. Det var fandme vildt, den var. Det var godt. Det var fandme. Jeg tror ikke, jeg har set sådan noget før. Altså, sådan, det er en superheltefilm, der bare sådan bare helt anderledes en. Jeg synes fandme, det var i hvert fald drengerøv. Eksplosioner. Ja, det var fedt. Bryster og blod og lemmer, der bliver kappet af. Det var det, der var ret vildt ved det, fordi det plejer. Det var fandme vildt. Ja, det må du gerne. Det er fordi, du ved, der blev også et ben, der blev røget af på et tidspunkt. Ja, men jamen, nu har du sagt det hele, som jeg faktisk gerne vil sige. Nej, der var bare mere. Der var hovedet. Jeg tror, jeg talte tre gange, tre hoveder blev kappet af eller sådan noget. Det var fandme, det var sygt drengerøv, det var. Kan vi se den igen, eller hvad?